Copenhagen Fashion Week og laver i samarbejde med Jesper Høving modeshow, hvor vi har valgt at lave den i 40'erne, 50'erne, måske der er også 30'erne stil, Dior-stil, hvor det hele foregår i salonstemning. Og vi er på NIM, og vi er bagefter, så det kan vi nok mærke på, at jeg ikke er så koncentreret foran mikrofonen her. Men vi skal være færdige. Vi skal være færdige på en halv time nu. Men det er jo det, der hører med, og det er det, der faktisk er meget sjovt, når man laver sådan nogle shows. At man har den der stressede stemning. Vi skal have 12 færdige her. I løbet af en halv time er der tilbage, så. Og det er jo store hår, fordi det er sådan hår, der skal passe til store kjoler. Og man godt have stemningen af storhed, russisk storhed, japansk inspireret enkelhed. Vi er 5 frisører, som arbejder med den her opgave, og vi kunne godt have brugt 5 mere. Men det er jo ikke det, der egentlig gør det. Det, der gør det, er, at der skal også laves en stor make-up, og der skal laves mange andre ting, som er med til at være tidskrævende, når man kun har sammenlagt 2 timer til det hele, med gangprøver og tøjprøver. Så det er en helt speciel atmosfære, der er i det. Og enten kan man lide det, eller også synes man, det er helt forfærdeligt. Vi har gjort det så meget, så vi synes, det er meget spændende i vores gruppe at få lov at arbejde med sådan noget lidt fantastisk tøj og fantastiske modeller. Stilen er inspireret fra det første af enkelhed, fransk gammel renæssance enkelhed og japansk stammelinjer. Og det har vi gjort for, altså en ting er at kopiere noget, der har været store dronningehår, og hvad man kan sige, men det kan også gå hen og blive lidt for kongehusagtigt, så der vil vi gerne have, at det i stedet for at have sådan en stil af noget fashionagtigt, japansk inspireret glamourhår, hvis man kan sige det sådan. Make-up i dag, det er den klassiske, smoky eye, den klassiske sexede lækre make-up, som vi lige har extended en lille smule, lavet lidt større. Farven er brunlige, varme nuancer. Vi laver dybden i en helt mørkebrun sort, og så bruger vi sådan guld og bronze som highlighter i make-up. Jeg har kigget på tøjet og kender Jesper Høvings stil og ved, at det er den klassiske aftenkjole, han laver. Så jeg har bare taget udgangspunkt i en helt klassisk make-up, som for at give den en lille twist, har bare udvidet den og lavet den ret stor, så det bliver lidt sådan nogle store pandaøjne, men stadigvæk, så det ligger smukt. Ja, kan du blande det, så er det super. Og det er det, vi har gjort et forsøg på her.
Det er også meget vigtigt, at man også stopper på et tidspunkt, for at man kan blive ved med at lave noget på sådan en hår her. Fordi at det vigtigheden er, det er sådan meget, meget velfriseret, det er der. Det er selvfølgelig vigtigt, men, og så kan man blive ved, og så bliver vi sådan set ikke færdige i dag. Så nu vil jeg stoppe.